Jeg hedder Kasper Larsen, og jeg går på Nordstjern 2. Hvor gammel er du? Jeg er 15 år. Fortæl, hvad du har lavet i dag. Jeg sovet længe, og jeg stod op ved 9-tiden, og vi skulle ned 9:30. Så har jeg bare fået lidt skønt og er klar til kampen. Og hvad skete der så her i kampen på den nye skole? Der skete det, at jeg synes, vi var meget bedre hold. Målmand og til mig på toppen i angrebet. Så ja, det er fint. Du siger, at altså 5-0, det er alligevel en sikker sejr. Ja. Har du regnet med det? Jeg har ikke regnet med, at jeg har vundet 5-0. Jeg har ikke set resultatet hjemmesiden. Så de har vundet 16-0 eller sådan noget. Så vi har troet, at det blev meget tæt. Svær kamp for os. Så hvad synes du, står i stedet for, at det blev? Hvad synes du så? Det var ikke en tæt og intens kamp, men hvad var det så? Det var en, hvor vi dominerede, synes jeg, fra kampen start til slut. De havde måske lige 1-2 chancer, de havde. Ellers havde vi jo det hele. Hvad med din egen indsats? Og jeg synes, jeg spiller ikke. Jeg er jo anfører på holdet. Jeg skal have. Hvad betyder det for dig at have det her på armen? Det betyder ikke. Jeg har spillet nogle tætte kampe, synes jeg, ja. Jeg kan se. Hvordan fortæller du om det? Altså, har I prøvet at være bagud? Vi har ikke været bagud endnu. Vi har ført, altså i sidste kamp, der førte vi 3-0, og i første halvleg har jeg styr på det hele. Så efter anden halvleg, der har det været 2-0, og så vi ved at tabe. Ikke i dag. Vores keeper, han så har reddet os. Det er så ikke sket. Jeres træner taler i pausen om, at I skal passe på, at vi er for overlegne. Hvad synes du om det? Jamen, det er ikke jeg. Vi har overvurderet dem, eller undervurderet dem, det. De kom ned i forsvaret, bare spille den rundt og sådan noget, og så mister de score. Det er nærmest. Så den var god nok? Ja, det er helt godt. Hvad vil du så mene, at I i kvartfinalerne skal arbejde på med det her hold? Hvor synes du stadig, der er steder, hvor I kan blive bedre? Det er måske vores opspil, måske vores kultur og holde lidt mere i bolden. Fortæl med opspillet, hvad kunne I gøre? For start med at spille den ud. Keeperen, og så helt ud og så spille den op igennem midten. Ja, eller... Ja, ud til siden. Det ser man jo rigtig meget i dag, ja. At der går rigtig meget lige igennem midten. Ja, med dig og med 18'erne og med 88'erne osv. Men ikke ret meget herude. Nej. Du skifter plads i anden halvleg, så kommer du over på den modsatte side. Hvorfor det? Jamen det er fordi, vi har snakket om, at vi tre op i angreb. Vi skal bare rotere vores niveau for det. Så er det bare forsvaret generelt. Det lykkes meget med. Det må man sige. Hvordan har du det med at stå her nu, med den medalje om halsen? Ja, må du se den? Det er godt tilfreds med. Altså, sidste år der røg vi ud i finalen om Jylland, Nordjylland, hvor vi så fik en sølvmedalje, hvor vi alle sammen hang ned i munden. Hvor vi nu er glade og stolte. Nu skal den der hjemme hænge ved siden af den anden. Ja, det skal den. Hænge forrest måske? Det skal den. Så hvordan har du det med at skulle spille til foråret? Jeg ser rigtig frem til det.